Hun skal lægge makeup på mig, ikke? Bliver ikke godt. Jo. Er du klar? Nej. Der har du bare været. Ej, hvor første. Ej, hvad har du gang i? Det skal jeg. Vi glemmer det samme senere. Ej, jeg græder. Ej, du fik det i håret. Og min stemme. Okay. Det ligner sådan en indianer. Du er en indianer. Det er faktisk for at dække bumser, det her. Hvad du det? Jeg tager den anden side. På læberne. Jeg er ikke skør. Det ligner, du er så syg. Jeg græder. Er jeg tåget? Smager det godt? Hvad smager? Jeg græder. Nå. Kan du se det? Jeg ved ikke, om man kan se det. Nå, hej! Du så det. Jeg sidder lige foran dig, selvfølgelig så jeg det. Jeg kan ikke få noget med på den anden side, så skal jeg have noget mere på. Jeg putter ikke så meget på igen. Bare en smule. Det er nok, ikke? Åh, jeg græder. Det er for sent at stoppe den. Ja, det er det. Ups. Jeg ved godt, du elsker mig for det her. Vi skulle have valgt sådan en nærfarve i stedet for. Hvor er helt hvid? Fordi det er en blegfis, halløj, hun har. Jeg har bare lag på lag. Jeg ligner en eller anden, jeg gik i klasse med. Make-up gør dig pænere. Jeg synes ikke, det har gjort mig meget pænere. Er du klar? Hvad skal jeg? Ved du, hvor det her skal her? Jeg ved det ikke. Ingen idé. Er det den her side? Nej, det er ikke den side, det kan jeg sige. Jo. Ser der så meget godt ud? Ej, jeg bliver helt flad. Rødmer du helt? Åh. Nej, du tør ikke at kysse på make-up'en, hva'? Nej. Det er klart, har du set dit fjes? Har den anden tid? Jeg elsker også dig, babs. Nej. Du skal spise så meget kanel for det her. Ja, det gør vi i en anden video. Prøv at kigge. Okay. Du sagde Nexus, mand. Er du klar til noget... Noget øjenskygge, så skal du lukke øjnene. Ej, nu. Til den bedste idé, jeg nogensinde har fået. Det skal vi gøre igen snart. Så vi skal gøre det op på Facebook.
prøve at kigge. Kan du se forskel? Prøv at lukke det ene øje. Det andet øje. Og så det andet. Men for nemlig, det her. Det her. Det er godt, man ikke kan se så godt på webkamera. Jeg tror, det bliver pænt sygt, når du ser det i virkeligheden. Jeg har ikke engang tværet det ordentligt ud, det andet. Du må godt kigge. Åh, den, det er fint. Holy moly. Det ligner, at der er en eller anden, der gider. Hvad er det? Du skal lige få det væk. Det ligner, at der er en eller anden, der gider mig et blot øje, mand. Jeg er hvis der kommer pøsser og rende efter mig, skat, bliver jeg sur. Okay, nu skal du holde øjnene åbne. Og så skal du stå på mig. Du må godt blinke, hvis det er... Ej! Jeg kom til at regne dit øjenbryn. Regne. Ramme. Og så runder vi det bare. Ups. Det er lidt meget. Fuck, du var pæne øjenvipper. Det er helt vildt. Gud, jeg havde dine øjenvipper. Er det andet, ikke? Bare blik. Sådan. Og så det andet også. Blik. Skal du ikke blink? Sådan. Smukke øjenvipper, yes. Er det din trutmund? Jeg håber, den bliver lige så rød. Du skal åbne mund. Du skal åbne den. Ikke æde mig. Ja, sådan. Gør det. Nu rammer jeg ved siden af. Du ved mig, hvad man skal gøre. Ah, nu! Man kan se det meget. Lina, jeg har spildt mad, mand. Sådan en lille grisebars. Er vi færdig? Nej, du har ikke nok på, så nu har du tørret ud over mig. Kom. Det her skal alle dine venner se. Jeg linker det på Facebook. Nej. Prøv at gå tæt på. Så er vi færdige. Hvis I vil se mere, så skriv. Ja, ja. Hej.